LSD kommer typisk i frimærker, det vil sige små stykker af papir eller karton, som har ligget i en væske og opsuget LSD'en i væskeform, i pilleform eller måske i pulverform. Virkningen på LSD er typisk ret lang. Det kan være et sted mellem 8 til 10 timer for den akutte rus. Nogle oplever, at der går helt op til et døgn, inden at de er helt ude af rusen igen.